Er du træt af dit depressive liv, dit 8-16 job og dine børn? Og har du lyst til at have det lige så sjovt, som nogle af de her har det? Ja, så prøv vores produkt, alkohol. Dette produkt er til dine lettere problemer. Det har en vidunderlig tisgul farve og er produceret byg, hvilket er proteinrigt og dejligt mættende. Det er til dig, der har fået for lidt søvn, eller til dig, der trænger til noget koldt på en varm sommerdag. Eller til dig, der har mistet din kælefisk Adolf. Prøv øl i dag. Alkohol fjerner stress, bekymringer, alt dit tøj, og hvis man er rigtig heldig, ens børn.